til at ske. Og vi er lidt i den paradoxale situation, at vi har et erhvervsuddannelsessystem, som i virkeligheden udklækker, hvis man kan sige det sådan, nogle unge, som, altså hvis man kigger internationalt på det, er de jo knaldhamrende dygtige, de unge, der kommer ud af det danske erhvervsuddannelsessystem. Så på nogle parametre kan du sige, at det er en kæmpestor succes, og man kan sådan se, altså der er folk udefra, verden, store verden, der er interesseret i vores system, og hvad gør vi egentlig for at få det niveau af håndværkere, som vi faktisk har. Når det så er sagt, så har vi jo nogle kæmpe problemer indad til. Og lige nu er der jo udfordringer af økonomisk karakter, men jo i virkeligheden også, og det er jo også meget det, som dagen har drejet sig om, også af pædagogisk karakter, altså man kan sige sådan ind i forhold til, hvad er det for nogle elever, der er der, og hvad er det for et møde, der sker mellem eleverne og den pædagogik og den struktur, som uddannelserne har i hverdagen. Og der må man nok sige, at vi står et sted, hvor, og så tror jeg, selv tænker det, at den sidste erhvervsuddannelsesreform på en måde var, med det at lave GF1 og ungesporene, kan man sige, sådan et sidste skud i bøssen. Det er måske lidt voldsomt at sige det sådan, men sådan tror jeg, sådan har jeg selv tænkt det. Et sidste skud i bøssen i forhold til at få erhvervsuddannelsen til at fortsat fungere og overleve som regulær ungdomsuddannelse. Og man må nok sige, sådan som det ser ud nu, at det vi har gang i, er jo en utrolig masse forskellige former for lappeløsninger, og erhvervsuddannelserne bliver jo som valg og uddannelsesvalg talt fuldstændig sindssygt op på den politiske arena og i den offentlige arena. Men der sker altså noget i mødet med de unge. Vi kan ikke genkende de fortællinger og det løft hos de unge. Snarere hører vi flere unge sige, man får nærmest stoppet erhvervsuddannelserne ned i halsen. Ikke? Altså det er jo det, der bliver faren i det. Så jeg tror ja, at vi kommer til at se nogle scenarier, og det er jo altså at lave en omstrukturering af et ungdomsuddannelsessystem er en rigtig stor ting, og det er en ting, man skal have lov til at give politisk tid og rum til at blive modnet. Og der er jo gang i alt muligt overvejelse om, hvordan det skal se ud, og jeg tror, det vi i hvert fald kan sige på nuværende tidspunkt, det er, at der er helt givet brug for et praktisk spor, som nogle unge, der er meget, slår sig på det meget akademiske, har brug for allerede en tidlig alder. Og det kan erhvervsuddannelserne tilbyde i dag, og det er der, vil der fortsat være brug for. Så er vi også i en situation, hvor at mange unge jo igennem flere år har stemt erhvervsuddannelserne, er stemt med fødderne, kan man sige, og valgt erhvervsuddannelserne til som en videregående uddannelse. Og det handler jo også om, at erhvervsuddannelserne er en stor pakke lige nu, hvor at der kan være god mening i at sige, jamen, der er jo nogen, og uddannelser, der egentlig er de unge, er blevet stemt med fødderne til at skulle være videregående uddannelser, og ikke ungdomsuddannelser. Så hvad er der egentlig, kan man sige, tilbage som ungdomsuddannelser? Og hvordan kan man tænke det ind, også med den EUX-udvikling og akademisering, der sker der, ind sammen med også de gymnasiale uddannelser? Det tror jeg, der er god ræson i at tænke videre over, og få gennemtænkt grundigt, inden man kaster sig ud i noget. Jamen, altså, jeg tror, og det er jo super svært at spå, men på nogen måde kan man sige, så er det lidt altså paradoxalt også på ungesiden, fordi egentlig synes, at vi har flere undersøgelser, som peger på, at unge egentlig i dag er meget interesseret i det med at kunne se og mærke og føle det, de skal lære. Vi kan også se unge, der i stigende grad bliver optaget af at kunne omsætte og direkte bruge og anvende og se, hvordan de kan anvende og omsætte den læring, de skal tage til sig. Og der, i den forstand er der jo nogle ting på erhvervsuddannelserne, som erhvervsuddannelserne tilbyder, som i virkeligheden burde være lige spot on. Ikke? Jeg tror egentlig, at der er nogle træk hos de unge, som taler i retning af, at nogle af de læringstilgang, der ligger på erhvervsuddannelserne, sagtens kunne tages bredere ud, og det ser vi jo også i forsøgene på grundskoleområdet. Jeg tror, det som er det største problem i forhold til de unge og erhvervsuddannelserne, det handler om, at de fortællinger, der også kommer ud fra erhvervsuddannelserne, eleverne der, og de ambassadører, som eleverne på skolerne er, at de simpelthen ikke er stærke nok og gode nok, de fortællinger. Det pædagogiske møde fungerer bare ikke godt nok. Og det mener jeg handler om en masse forskellige ting. Det handler måske også om, at niveauet for nogle elever ikke er højt nok. Der er for lidt seriøsitet omkring læringsrummet. Så fik vi lige lidt tidligere fri, eller så var læreren lige lidt væk. Eller, altså manglende seriøsitet omkring læringsrummet. Her går vi faktisk og skal lære noget, der er super vigtigt. Lige så vigtigt, som når vi er i praktik. Der, der,
ja, der er noget inde i maskinrummet, som trænger til at kunne komme til at fungere bedre, og som vi forskningsmæssigt simpelthen ikke er kloge nok på, og som vi burde vide mere om. Hvad er det egentlig, og hvordan kan man løfte det pædagogiske rum og møde der? Så mener jeg også, at der er noget ude at gå i forhold til de unge, som handler om, at de har brug for, hvad kan man sige, meget af det, som jo ligger i at vælge en gymnasial uddannelse til, nemlig at vinde tid i forhold til at finde ud af, hvad de gerne vil, og hvad de skal, og hvem de gerne vil være. Og der ligger der for meget i forhold til, hvordan udviklingen har vist sig at blive i forhold til unges overgang fra barndom til ungdom og ungdom til voksendom. Der ligger altså en udvidelse af ungdomsfasen der, som erhvervsuddannelsesstrukturen slår sig voldsomt på, fordi der er jo implicit i, at det at vælge en erhvervsuddannelse ligger et valg af karriere, og det har vi hørt at snakke om i mange år, men det bliver altså i stigende grad problematisk med en ungdomsfase, der også har det med at udvide sig, og med et voksenliv, som de unge kigger ind i, som de gerne ser på som værende et sted, hvor der er åbne ender, hvor man har muligheder for at træffe beslutninger om. Og der bliver det almene i erhvervsuddannelserne faktisk mere betydningsfuldt, end det har været tidligere. Vi kan ikke lokke lige så meget med at sige, du bliver faktisk, du har udsigt til et job. Og der tror jeg, vi har været for naive i forhold til at tro, at jamen hey, der er masser af jobs at få, hvorfor lukker det ikke flere unge til? Jamen det gør det ikke, fordi det, der lukker dem til, det er udsigten til at kunne få en åben, fleksibel fremtid med muligheder. Og der er bare nogle strukturelle barrierer også på erhvervsuddannelserne der, som man politisk bør kigge nærmere på også. Jeg vil godt sige én ting, som jeg simpelthen ville gøre, hvis jeg var leder af en erhvervsuddannelse. Og det var, at jeg ville simpelthen, jeg ved ikke, hvordan, om man konkret skulle, altså Arne Lov, som er forsker her på CFU, har gjort det engang, han skrev sig ind som tømrerelev på en erhvervsuddannelse, og havde den oplevelse. Og det er jo sådan, der er ikke meget, jeg har ikke meget erfaring med på hvert erhvervsliv, men man har sådan et begreb, der hedder customer journey. Og jeg tror simpelthen, at man som erhvervsuddannelsesleder skulle, fordi at der er så meget pres på det at være leder i øjeblikket med, hvad man skal i forhold til reformer og strukturer osv. osv. Og jeg mener, det man burde gøre, det var simpelthen at gå ind og få oplevelsen af at starte som elev. Hvad er det, man som elev møder? Hvad er det første, der møder en? Altså starter man på en efterskole, så bliver man mødt af en Facebook-gruppe først, hvor man møder de elever, man skal senere gå i skole med. Man mødes også, inden man starter på studiet, med en, der vil være ens mentor og nogle andre på sit hold, som man lærer nogen at kende inden. Man bliver omfavnet socialt af fællesskaber, af voksne kontaktpersoner. Altså, man bliver simpelthen lempet ind, og vi ved, at det, der fungerer, er socialitet og fællesskaber for de unge. Man bliver simpelthen inviteret ind, og der tror jeg, man skal prøve den rejse. Jeg tror, man skal prøve, hvad det egentlig vil sige. Og nu er der tit sådan en fortælling på erhvervsuddannelserne, men eleverne, det er jo virksomhedernes. Vi har dem jo bare til lån til en kort periode. Jeg synes, man skal skele til for eksempel efterskolerne. De har altså eleverne i 10 måneder. Ikke længere. Men de får skabt venskaber. Jeg har selv en søn, jeg plejer at fremhæve. Han gik på en efterskole. Efter 10 måneder kom han hjem og havde fået lavet en tatovering med skolens logo. Det kan faktisk godt lade sig gøre at skabe tilhørsforhold, og det kan man godt gøre på kort tid. Jeg ved godt, at eleverne overnatter jo ikke på en erhvervsuddannelse. Men jeg mener, at man er for lidt ambitiøse med, hvad det faktisk er, man kan nå at gøre med eleverne i den tid, man har dem, og hvad man kan gøre ved hjælp af fællesskaber af den vej. Så det er i hvert fald det første sted at starte.